lige lirke lidt ind. Ja. Så kom den. Hvis den ikke kan skylle ud, så kan den der, den skal give luft, hvis du mærker på. Giver den ikke luft, så er den defekt, så skal den skiftes. Her viser vi sådan en lille hurtig brejle, hvordan vi lukker for vandet her. Det gør du hvad? Helt indtil. Der stopper den. Så er den sådan set lukket, og man kan faktisk puste den, og så skulle der ikke komme mere vand. Så betyder det, at den er lukket. Okay. Og det næste steps, det er flexslangen. Der så ind til svømmeventilen her. Det er der en fejl. Jo, den er så ikke. Det man skal huske, det er, at den her omløberen på flexslangen, den skal løsnes. Og den kan godt være hård nogle gange. Se, nu begynder den at dreje helt indved. Så der skal man faktisk have et rørtang mere på. Så en kontra. Og jeg tager, normalt plejer jeg at tage den røde, den stikker lidt ud. Så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan. Og det kan være lidt bøvlet der, når man skal holde kontra. Der kom. Nogle gange er det altså bare vigtigt, at man har 2 rørtang med, fordi det er ikke altid, det går så hurtigt. Og så skal man have begge hænder i. Ja. Jeg har en hånd. Ja, men det er fint. Så har du svømmeventilen af. Og der sker ikke noget, at den falder i, for du kan altid fange den. Så er det nu, hvor man skal være påpasselig med, hvordan man får den ud. Så det kan være lidt svært nogle gange. Her kom den. Her har du svømmeventilen. Og den er helt ren, for det er det nye, jeg har skiftet. Det er at tage afløbsventilen op, og der har du det i 2 dele. Du drejer lige rundt, så får du den op. Og så har du selve afløbsventilen. Der var det sidste vand, der var tilbage. Og rykker lige op 2 gange, så lige op og ned, så kommer den. Der skal nemlig klikkes ned på pladsen. Og den kan du også få op. Det her på siden faktisk, at de sætter sig fast med kalk, altså hele bunden. Så man skal nogle gange rykke rundt i den for at få kalkknækket. Så den kan få luft til at bevæge sig, når man trykker. Nu kører vi lige lidt tilbage igen. Ned og finde hullet. Næsten mærke det, når den falder ned i. Næsten drejen på plads. Ja, og den skal også sige sådan klik. Ja, du hører det. 2 klik. Så for at være sikker på, at den er helt på plads, så sætter jeg den der på. Så jeg har lidt godt sted, og den skal også drejes rundt ned i rinet. Så lige en gang ned, så den er fuldstændig fat ned i ventilen. Så er den på plads. Så har vi en ny svømmeventil. Prøv igen, ligesom jeg fik den ud. Prøv at se, om vi ikke kan snuse sig lige igennem her. Og vi kan faktisk også tage den her ind. Nu prøver vi lige den. Fordi når de har lavet den der vand, så er det lidt svært. Så kan man godt få den der også i. Og det, vi skal passe på, at det er den der, for den skal opad her, så du kan lige få glæden ind. Og den er med. Meget præcis. Ja. Ellers så er det den her, jeg tager af. Nu har du ikke den der på, men så kan jeg gøre sådan her. Fordi selve holderen fylder ret meget. Så har du den der ind. Og så ved jeg, at den der, den skal ind her, sådan her, rundt om. Så er det bare lige at holde afløbsventilen, svømmeventilen, og så klikke det på plads. Skal lige med den der. Klik. Så har du den. Den klikkes derinde. Ja, den skal også klikkes på plads her. Den er ikke på plads endnu. Sådan der. Nu går den ingen steder.
Den er derinde. Godt. Yes. Flækslangen igen, som jeg har pillet af. Sætter den i, bare med fingeren, ikke noget med rørtang eller noget. Bare sådan lige på, der er sådan en gummiring i, der skal ind og tætne. Og så spænder du ellers bare om løberen. Og det var flækslangen. Ja. Den har sådan en indvendig kant, der lige skal skubbe. Ja, den skal bare lige... Den spænde afsted. Den skal faktisk bare spændes med fingeren. Spændes med hånden. Man kan næsten høre det, når den kommer over. Der, nu strammer det lige til, og så skal du give en lille smule mere, og det er bare med fingrene. Det skulle nok. Når den er inde, så kan du ikke skrue mere på. Skal den der blå en der, nu skal vi have fanget. Spænder man faktisk ind på siden. Det går ikke. Nej. Der var. Se, nu fik jeg lige afledt rykket rundt. Men den her, den skal sådan set, der er en lille knæ her til den der. Se, nu hænger den der. Den går ingen steder. Og vi sætter lige den der på plads igen. Afløb, den fik jeg lige rykket i. Så er den så klar. Så skal vi have. Lukket op for vand. Ja, det skal vi også. Og vi skal have klappen på. Ja. Og så prøver vi lige at se, om den kan løfte. Det kan den. Så åbner vi lige for den. Jeg skruer ikke helt op, fordi der er noget kalk, der kan sætte sig i den der. Det skal også rykkes en gang imellem. Altså, du skal lige have en. Så jeg gør den ikke helt ud. Helt op og lidt tilbage. Ja, og lidt tilbage, for så har du lige plads til at rykke i, når den sætter sig fast igen. Så holder man øje med vandniveau deri. Der er sådan 2 lige der sådan skær. Så der, jeg kan sige, der er en på 4 års 6 liter, 4 6. Vi kan se kort, en lille tryk og en stor tryk. Det der væsen, det er, at den stopper. Ja, lige præcis. Og den ikke løber over. Og overløbet. Ja. Fordi så er svømmeventil ikke sat ordentligt, eller så er det armen, der ikke er klikket ordentligt på. Der kan ske mange ting faktisk, så man skal lige vente til, at den fylder helt op. Og stopper. Det gør den, hvor den er på niveau med vand derinde. Jeg kan lige tage et billede af, eller se vandniveau derinde. Sådan. Ja, det er fint. Og så lukker man den bare ind. Den faldt lige rigtig ned. Ja. Og så skal man faktisk holde øje efter det her. Og være 100% sikker på, at det hele det kører. Så skal man bare have en våd eller en serviet. Efter den er selvfølgelig løbet, fordi der er stadigvæk lidt vand, der løber rundt. Men nu kan jeg se, at de sidste dråber der er ved at gå. Så gør jeg lige sådan her. Du kan godt se, at det var det eneste drop, der kom op fra. Der er ikke mere vand, der løber ned fra afløbet. Du kan godt se, at det står helt stille herovre. Ja. Jeg vil løbe her, hvis det er sådan. Ja, du kan næsten også hernede, så kan du næsten sige de der små. Ja. Det løber sådan noget pære. Ja. Nej, det er faktisk sådan. Så op fra ned. Fordi så Oppe fra ned, ja. Ja. Så skal han trykkes. Der har du ikke lige her. Så hvis den ikke er skruet helt ned, sådan der, så skal det bare spændes. Og så vil den trække sig lidt længere ned, fordi den går over den over skruen. Der. Den behøver ikke stramme for meget, fordi nu er der ikke nogen, der kan tage. Det er ikke så